En af de ting, som helt sikkert driver mig op om morgenen, når jeg skal møde på arbejde, det er, at vi jagter de her lidt fantastiske molekyler. Den indsats, jeg ligger her, kommer på et tidspunkt engang til at hjælpe nogle mennesker med at få et bedre liv. Jeg hedder Martin, og jeg arbejder hos NMD Pharma, og jeg har læst molekylær medicin. Jeg er ansat hos NMD Pharma som Associate Scientific Project Manager, det vil sige, at jeg er assisterende projektleder. Når jeg ser tilbage på min studietid, så er nogle af de vigtigste beslutninger, jeg har taget, det var helt sikkert at være i laboratoriet. Når man læser molekylær medicin, så har man en helt unik mulighed for at have enormt meget kontakt med forskningsmiljøerne. Min vej i NMD gik ikke lige efter et speciale. Jeg stod og vaklede mellem, om jeg skulle fortsætte i forskningsverdenen, eller om jeg skulle prøve det private erhvervsliv. Jeg tror i dag, der skal man også se, at de private erhvervsliv og universiteterne begynder at spille meget mere sammen. Og det synes jeg, at NMD er et glimrende eksempel på, for vi er her på universitetet, og vi samarbejder med universitetet, men vi er stadigvæk en privat virksomhed. De faglige kompetencer, som er helt centrale for mit job, det er at kunne hæve mig op over et enkelt datasæt eller en enkelt rapport og se sammenhængen mellem flere rapporter, store datasæt og input fra rigtig mange mennesker. Da jeg gik fra min PhD og ind i NMD, nok i virkeligheden forestillede mig, at jeg skulle arbejde meget mere end jeg skulle. Og jeg var måske også en lille smule overrasket over, at det ikke var så meget sværere, end jeg troede. Og i virkeligheden handler det meget mere om, at man er god til sit arbejde, og man gør det ordentligt og grundigt, i langt højere grad, end det handler om, at man skal arbejde. Det har været spændende at se, at mange af de metoder, som man brugte på studiet til at svare på nogle spørgsmål med, det er de samme metoder, som vi bruger nu. Der er sådan set ikke nogen forskel på det, så man har allerede stiftet bekendtskab på et studie som molekylær medicin med rigtig mange af de metoder, som man bruger ude i medicinalindustrien. Jeg har under min studietid ikke truffet nogen valg, som jeg fortryder på nogen mulig måde. Jeg kender selvfølgelig nogen, som har valgt en vejleder, da de skulle skrive bachelor, og det duede bare slet ikke, og de havde et dårligt samarbejde. Men med den baggrund, man kommer med som molekylær mediciner, kan man sagtens rejse sig fra dårlige resultater eller et enkelt forkert valg. Jeg kender ikke nogen, der er blevet lammet af det. Altså det kan man sagtens komme videre fra. Man skal bare huske, at man allerede som kandidat i molekylær medicin er ret fagligt dygtig og bruge den faglighed til så at komme videre med.